God aften. Klokken er ved at være 9:30. Min Anders Sandblad video er ved at færdig uploadet. Det skulle være en Netflix video. Men min computer crashede lige nu. De der Anders Sand video der, de er færdige. Så klokken er 9:30. Vi kan lige tænde min computer igen og tage et glas saftevand. Jeg skal lige logge på og sådan noget. Den er ved at være 9:30 og træt nu, så jeg blev ikke færdig. Lad den genstarte her. Tænde noget lys. Tag et glas saft. Jeg skal lige logge på, og så også lige skal uploade den her video. Også, der kan blive en Netflix-video senere. Men er det så lørdag den, jeg tror kun den 7. eller sådan noget, eller 8. Det er vist kun den 8. Men jeg kunne se, at mine YouTube-penge kommer om over 14. Altså på tirsdag er der stadig 14 dage, til min YouTube-penge kommer. Så der er jo sygt lang tid til jo. Så, men det er rigtig rart for mig at vide, jamen der er nogle penge på vej. Hvis jeg kommer frem til den 25. januar, jamen så kommer der nærmest 2.500. Det er så mange penge, når man ikke har nogen. Så det hjælper mig jo helt vildt. Men jeg havde så besluttet mig for allerede, derefter at betale de regninger til min førtidspension, og de der. Jeg har lidt under 1.000 tilbage i min førtidspension. Dem gemmer jeg altså til fredag den 14. Til næste weekend. Fordi så er der kun 10 dage til de YouTube-penge kommer. Altså selv på fredag næste uge. Der er altså rigtig lang tid til den 25. Så fordi jeg mangler ikke noget. Jeg har mad og sådan. Min gamle mor har også været her med æg, og så skal jeg også huske at spise de æg. Men også, de plejer bare, det er fordi tiden står så stille for mig, og dagene de bare går, og så æg er bare blevet for gamle igen. Yes, det er sådan noget, jeg kan ikke finde datoen, jeg skal have stå og klo på det uden mine briller på. Jeg kan ikke finde, jeg skal stå og så på den scanner, jeg skal stå og læse, jeg kan simpelthen ikke finde datoerne på det. Det er simpelthen fordi, det står på hvidt på gult. 30. bedst 40. 21. 1. Jamen det er der, så er det 9. morgen, og det er fordi, det hele står bare så stille. Så er det 10, 11, 12, 13, 14, 15. Så på fredag, jamen, så er dagen gået. Vi skal til at spise de her ikke også. Ikke nu. Men i morgen blev det til at lave nogle spejlæg med ris. Jeg har det der råbrød, men jeg bruger så ikke mayonnaise mere, men det må gøre, at lave nogle spejlægsmad på råbrød og salt og peber med noget ketchup på eller andet. Og det her ketchup, det er fordi, ja, der er simpelthen gået flere måneder måske lige pludselig, så må vi smide det ketchup ud her. Bedst før 1.1.22, jamen det er mange timer, hvad der er, du må smide den ud her. Det er fordi, at der måske ikke er gået flere måneder lige pludselig. Jeg har en ekstra ketchup. Der er ligget her, den er sikkert også for gammel, for den har måske bare ligget her i nemt 10 måneder eller sådan noget. Der står 1.4.22, så den her kan vi bruge. Der står 1.4.22 her, så den er god nok, men den har så ligget her i nærmest langt over et halvt år. Men får jeg så brug for den nu, så må jeg spise de æg med ketchup og sennep på og salt og peber. Må stege 4 spejlæg, og så lave sin aftenmad. Jeg må simpelthen få dem brugt. Stege 4 æg, og så jeg har 6 tilbage. Så kan vi stege 2 gange 3 æg, og der er også det der suppe.
Der er det der kartoffelporresup. Så skal også kunne holde 3 dage. Jeg skulle faktisk måske spise det til natmad. Lige varme det op til natmad, og så 2 stykker toast på. Ellers skal vi gøre det i morgen, når jeg vågner til frokost. Det kan vi godt holde, så lad os gøre det i morgen formiddag. Lav suppe. Nu har jeg stået og snakket så lang tid, nu må vi simpelthen tage noget mere saftevand. Nej, det hjælper mig jo super meget, 2.500, det er jo mange penge. Det er mange penge for alle mennesker. Næsten 2.500, det er jo helt måneds mad jo. Så det er klart, hvis jeg får så mange penge, YouTube-penge, nærmest lidt over 2.000, så betaler det jo mit mad, og så kan jeg jo leve af det i Netto. Nej, fra Lidl og Netto og sådan noget, plus en lille smule lompenge. Men jeg bliver så også nødt til at have nogle kontanter, hvis jeg bliver syg. Jeg skal på hospitalet for coronavirus. Jeg lige pludselig ikke kan trække vejret eller sådan og bruge for lægehjælp eller sådan. Skal på skadestuen eller sådan et eller andet der. Så er jeg nødt til at gemme de der. Jeg har jo lyst til at købe en masse ting. Tegneserier og elløbehjul og... Anders Sandblad, jeg kunne sagtens købe for et par 100.000, kunne jeg godt. Jeg skal også lige tænke mig om, hvad det er, jeg køber. Jeg skal også flytte og sådan noget. Så der sker en masse ting nu, jo. Jeg skal ud af den lejlighed her. Og min lån og alt muligt halløj. Men nu er det her, det er en Netflix-video. Det er, hvad jeg ser på Netflix. Jeg har kigget på det her hver dag i snart, det ved ikke, 2 måneder, så jeg ved ikke, hvordan at den her The 100, den er bare sygt lang, jo. Jeg skal lige lukke på, men der er så serier, der er endnu længere. Den her, der er så 6 sæsoner. Der er så nogen, der er både 7 og 9 sæsoner. Så det ved jeg ikke, om jeg lige tør at gå i gang med. Altså, der er en, der hedder The Office, som der er 9 sæsoner. Det tager bare nærmest 3 måneder for det her. Det har jo snart taget mig 2 måneder. Jeg synes bare, at det er en enormt lang tid, jeg kigger 2 måneder på det her. Men det er fordi, jeg laver så meget af det. Jeg har lavet video hele dagen nu. Så det kunne godt, jeg gør det. Jeg gider ikke at klo på Netflix hele dagen. Fordi nu har jeg kigget på min gamle ensemble. Det skulle jeg have gjort mange år siden. Det gør jeg så nu. Mens jeg optager på video, det kommer så bare til at lægge på min YouTube-kanal, sådan for altid jo. Der er nok ikke mange, der synes, det er så interessant jo. Yes. Skal lige på min Steam. Der er en, der bruger mit navn som profilnavn, så bliver man automatisk blokeret. Når man bruger mit navn og billede eller noget, så bliver man automatisk blokeret. Så lad os prøve at åbne en webbrowser, ny vindue, fordi så kan jeg, når den crasher, så kan jeg få lov til at gendanne en anden webside. Vil du gendanne siderne? Det vil jeg gerne. Nu skal jeg lige hurtigt til at lukke min Twitter ned. Så min Netflix åbner nu. Jeg er så nået til sæson 5, episode 11. Men det fortsætter, så er det 11, så er det 12, og så er det 13. Så er det helt åbnet igen her. Og Anders Anders, så var der vist en mere. Det er simpelthen blevet gendannet det hele. Så må jeg være med at rode med mine Twitter-nyheder nu. Nej, fordi den her kommer til at være, jeg bliver ikke færdig med at kigge på de gamle. Det er den her, jeg bruger til at kigge, det er sådan en oversigt.
over alle Anders Sandblad i hele Danmark, der, eller Danmark, der er udgivet. Der hedder indox.org. Det er alle, der er udgivet Anders Sandblad i Danmark her. Man kan klikke, så kan man se 1964 nummer 35, så kan man se forsiden her. Det er så set bare den, jeg skal printe ud og bruge som mangelist. Så skal jeg lave en af dem, jeg mangler, så kunne jeg sætte sådan en bold om. Det var ikke det, men det her Netflix-video, det handler også om en andet lige Netflix. Jeg skulle lige lukke den ned. Det er det der, jeg er nået til nu af min gamle. Jeg er nået til 1958. Og det er sådan noget deres gradueringssystem. Jeg skal lige læse det endnu en gang. Graduering af tegneseriebladet. Det er de der karakterer, så det giver. De skal være op, for det er sådan lidt pænt, skal de op på en 6-7 stykker. Det er, som de kalder fine. Hvad er det fine? 7 skal det op. Hvis det skal være sådan lidt pæne. Og det er min Netflix, jeg er nået til her. Sæson 5, episode 11. Men jeg bruger altså bare teksten. Jeg bruger teksten på den gamle, der jeg lavede der klokken 7. Jeg gider, jeg har ikke overskud nu til at sidde og skrive masse nu. Klokken er 9:30. Jeg vil så bare se videre på det her, så. Jeg kunne godt finde på, men jeg skal ikke fortsætte nu. Jeg bliver ikke færdig med at kigge på de der gamle Anders Sand. Så det synes jeg ikke, jeg skal gøre nu. Jeg må vente til i morgen, putte computeren i dvale. Så tænker jeg, så har jeg kun sovet 5 timer i nat. Så måske en god idé, og jeg bare faktisk nærmest går i seng nu. Går i seng nu der. Nu de der Anders Sand. Er faktisk ved at være færdig nu. Så dem kan jeg da godt optage. Jeg lige putter online, og så uploader den her. Og så går jeg i seng, og så er klokken nærmest 10. Jo. Så vil jeg godt lige gøre dem offentlige. Der er ikke så mange, der ser de her. Jeg har nærmest lavet 800 videoer snart med det der Anders Sand. Men det tager også lang tid. Jeg vælger tomme, jeg prøver at undgå at vælge for meget med en Anders Sand på min top Walt Disney og sådan noget. På grund af copyright og sådan noget. Det går vel, at jeg lige ikke skulle vælge det der. Så skal de lige på min playlist, de der 469, 69, 71, 72, 672. Så vil jeg vente i morgen, fordi så har jeg fået noget søvn. Så er det en ny dag, så har jeg noget at lave i morgen. Så vi skal lige uploade det her også. Skal vi lige lave mappen. Hvad jeg ser på Netflix. Jeg har det på playlist, men det er nok over 2 måneder siden jeg startede med at se den her The 100. Jeg synes bare, at den er enormt lang.
enormt lang. Hvad er den? Det er 90 episoder eller sådan, der er nogen, der er længere end det der. Det er altså ikke den længste serie, der er mange serier, der er både 7, ikke så mange, der er nogen, der er både 7, 8 og 9. Og det er fordi nogle af de der sæsoner, de har altså 16 episoder. De har 16 episoder i en sæson, jo, så det er jo nærmest svaret til 2 episoder. Jeg synes stadig, det er noget flot. Der er altså en sæson 7 også. Der findes en sæson 7. Se, sæson 1 her har 13. 2 har altså 16. Altså 16 episoder i 2. 3 har også 16, så det er jo rigtig bare de 2 sæsoner, det er 32. 4 har 13. 5, den har 13. Det kan være, jeg kan nå at se sæson færdigt. 5, så kan jeg lave en video med det.